sammen. Lige nu er vi inde i British Museum, tror jeg, og jeg stod i kø og køber rigtig langt. Det tog faktisk kun en halv time, 34 minutter. Så vi venter lige på noget mad, vi skal have pizza, og så skal vi gå rundt og se om ting. Okay, så nu er vi ved mumieudstillingen. Jeg lige vise nogle mumier, og det sådan noget her. Så det her, det var sådan nogle tjener. Nu er vi i Chinatown. Og by the way, det er min fødselsdag i dag. Så jeg bliver 11 år.